3, 2, 1, go. Løb, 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 løb. Speedrun. Dun, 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 dun. Hvorfor synger du et eller andet random sang? Nej, det skulle da Harry Potter sang. Nej. Hvorfor? Det skulle da ikke noget med at speedrun at gøre. Jeg har bare lyst til at synge det. Ham der manden er ikke over i hjørnet længere. Han var der heller ikke. Okay, så går vi den her vej, den her vej, den her vej. Du gør det. Okay, ja. Så skal du bare... Jeg har ikke med sprint. Gud, ven. Okay, jeg fandt den der, eller fik den der key. Altså, sidder du og spiser et eller andet, eller? Spiser du grønner? Nej, spiser du noget? Nej. Hvad? Nej. Okay, jeg kommer, jeg kommer! Hurry up. Hurry up. Hurry up. Hvad laver du? Okay, kom nu, kom nu. Måske var det ikke så godt at lave den stemme. Nej, ikke så godt for din stemme at lave den stemme. Kommer du? Ah! Why are you running? Kommer du? Are you scared of me? Hvad laver du? I know why. I'm so hot. Nej, nu gør jeg det også. Nu kommer du selv med. Why are you running? I'm running because we're trying to get a world record. Oh, okay. Oh my god, det lød som at du var possessed. Det lød som at du var possessed. Jo, på hvad? Possessed. Possessed? Ja, det lyder som om, du var sådan... Der var en dæmon, der var inde i din krop. I'm possessed. Hvorfor gør du det, hvis det gør så ondt? Det ved jeg ikke. Jeg ved det ikke. Kan vi huske døren nu? Jeg tror, jeg kan Masuka! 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 Okay, du skal finde monsteret, og så er det at løse op for den der dør. Okay. Nej, nej. Du skal distrahere her, monster. Nej! Jo, du gør. Ja, jeg har løg med monsteret, når vi nej, går. Nej, du skal distrahere det. Nej. Jo. Jeg nægter. Jeg nægter. Nej, this is scary. Det er scary at gå alene hen. Nej, vi er faktisk... Hallo, der er kun gået 4 minutter, vi er allerede her. Sygt nok, ikke? Jo, jo. Hvad? Nej, vent lige. Nej. Nej, vent. Jo, fordi ellers så jeg processer dig igen. Okay, så gør det. Det der blev processet, eller fordi du døde? Oh, jeg var faktisk død. Han lige på mig her. Bruh. Nej, vent på mig. Hen ved nøglen, så vent lige på mig, det venstre. Jeg er død. Nej, du skal ikke døde. Du er hen ved nøglen. Ja, men jeg døde lige før. Nå, det gjorde jeg sgu da også. Nej, det gjorde hun kom lige i min face.
Ej, bare for sjov, der var faktisk ikke noget monster. Nå da, hvordan stod du så? Jeg så hende. Jeg så hende bare dræbe dig sådan vælte om. Nå, nej, jeg mener sådan lige før. Okay, go. Nej, jeg så hende. Run. Let's go. Jeg sagde den meget hurtigere end sidst. Det var meget hurtigere end sidst. Ja. Kom, go. Nå, du er bare rigtig langsom til at låde ind. Masuga. Nej, det var jeg faktisk ikke. Jeg vidste bare ikke, hvad jeg skulle. Lad være med sprintet, så vi har sprint til de der monstre ting. Altså selve den der ting. Altså den der, okay, whatever. Men altså, kan du godt lide det her? Er det sådan som ASMR? Ja. Nej. Okay, vi behøver ikke at tale til ham der. Ja, men lad os lade være med at tale til farmeren, for det er så ej, det skal da ikke så meget at høre på, eller hvad? Det er ikke rart at høre på, Isabella. Masjure. Nej, kan du huske, da du hele tiden hørte den der midter for morse, så du går... Du kunne virkelig godt lide den, tror jeg, fordi du var hele tiden sådan, ej, hvad er navnet? Og så skulle jeg skrive det på din hånd eller et eller andet. Der var noget efter mig. Nå, den er dyn. Ja, det er jo også... Det var den, du var hele tiden vild med, ikke? Jo, jeg guess. Kan du stadig lide den? Nå, altså jo, den er jo fin nok, men altså, det er jo ikke sådan... Wow! Banger of the 2024, mand! Det var det, du... Ah! Det var det, du sagde, det var... Du sagde, det var sådan en rigtig god en, der engang. Nå, ja. Yeah. Der var jeg sgu at sige lille dum. Ej, det var faktisk en okay sang. Oh my god, jeg glemte helt, man skulle trykke på den, når jeg kunne trykke på E. Kommer du? Okay, jeg kan huske, hvad for en vej man skulle ind til. Min hals er smadret, seriøst. Hvad? Min hals smadret. På grund af, at du lavede den der stemme. Det kan jeg nu sige. Okay, det er den her vej. Ej, what the f... Det er den her vej. Ej, det var god ASMR. Hvad? Hvad var god ASMR? This doesn't make any sense. Who you whore? Hvad? Sorry. Mean girl. A girl? I'm a mean girl. You will? Det er den her vej, ikke? Yeah. I'm a baddie. Have to be a baddie. To be a baddie, you have to be a baddie. Oh ja, der er en der. Ain't no way. What? Ja, hello. Vent på mig, ellers så kommer jeg ikke videre. Oh my god, fino bambino cappuccino. Nu er vi den der del med Mason. What? Jeg hele vejen der, hvor man skal den der elevator med ham der hamburger. Nej, seriøst. Ain't no way. Hvorfor kan du ikke finde ud af at joke hende? Nej, hvor er du henne, Axel? Jeg er videre! Ah, hun står mig igen! Dræbte hun dig? Nej, Axel kom lige tilbage. Det kan jeg ikke! Hvorfor gik du ind? Ja, du ved sgu da godt, jeg ikke nu ind. Jamen, jeg troede, at du sagde, at jeg skulle... Jeg troede, at du sagde, at jeg skulle vente, du skulle vente, jeg skulle vente. Kan du ikke overleve? Hun kommer sådan ind på mit ansigt.
Nej, jeg kan seriøst ikke, Axel. Hvorfor kan du ikke bare tage det sammen? Nu bliver jeg gøre det! Hvad for en vej skulle jeg? Til venstre. Nej, højre mener jeg. Nu skal jeg handle elevator igennem. Oh my god, hvorfor kunne den der monster ikke bare gøre det, den gjorde sidst, hvor den bare gik en helt anden vej? Ups, det er måske lidt for højt op. Ja, hvad for en vej skal jeg? Hvad? Hvad for en vej skal jeg? Hvor var jeg igen? Er du død igen? Meget tæt på. Er du i live? Hvad for en vej skal jeg? Til højre! Okay, kan du ikke huske, er det højre eller venstre? Højre! Men det er der, hvor hun camper. Ja, det er fint. Så juke hende. Det er fint. Juke hende. Du skal bare gå over i den ene side, så hun helt derover, og så går du rundt om hende. Det var du da bruge til første gang, vi spillede chapter 1. Der sagde du hele tiden, oh my god, jeg jukede hende, jeg jukede hende. Og det var med den hurtige monster. Den der monster pisse langsom. Jeg gjorde det! Hvad stolt er mig? Ja, nej. Nej, jo! Jeg gjorde det! Ja, okay, kom. Jeg jukede hende. Okay, lad være med at have dit sprint på her. Okay, så vi går... Ja, jeg kan huske, hvad for en vej det er. He throws the flame, the catching on... Ved du hvorfor, at nogle af pigerne fra klassen hele tiden siger purr? Nej, fordi det er mest Sofia. Ja, jeg ved nok, det er mest... Ja, det er 100 pige mest Sofia, ikke? Okay, nu kommer du. Ja, her er monsteret sikkert. Det er fint. Se, ja. Okay, men vi kan gå rundt om. Jeg har sgu ikke meget sprinter tilbage. Og så går vi derop. Så kan vi gå til... Nej, så skal vi gå lige ud. Jeg har ikke mere. Og så går vi den her vej, tror jeg. Åh nej. Jeg stod jo. Jamen, jeg skulle lige... Nej, du må ikke gå ind i elevatoren uden mig. Nu kan jeg seriøst ikke klare det. Det er noget andet med den. Men hvis man går ind i elevatoren nu, så har vi jo klaret spillet. Jamen, så kommer jeg sgu da ikke med. Sgu da også fint. Ej, det er jeg. Skal jeg... Fordi vi begynder at spække to, jo. Nej. Monster der på hovedet efter mig. Monster der på hovedet efter mig. Nej, dead end! Fuck. Monster, du er død. Pis os. Hvad var det, jeg skulle? Nej, no way. Jeg løb lige forbi. Boom, det var i slutningen. Jeg går. Vi ville have fået en meget bedre run, hvis jeg ikke havde død der. Det er altså, hvis jeg ikke havde død der, så ville vi begge to have klaret. Altså, fordi, kan du ikke huske, at hvis jeg en af os går ind i den, så teleporterer vi begge to til slutningen. Mamma. Ej, okay, er den nu efter? Mamma. Kaldte du den mamma? Nej, jeg skulle. Løb den vej. Kom så, jeg kommer. Den er efter mig. Så går vi den der vej. Så går vi nedad. Den der. Så. Nej. Is, ikke den vej. Det er okay, jeg dør nu. Hvorfor er det okay, at du dør nu? Nej! Pisses! Nå, kæft den. Nej, den sidder fast. Yes. Okay, jeg nåede lige til den sidste del. Du var en anden en. Eller var det? Nej! Hallo, jeg var i slutningen igen. Den der monster på hovedet står og camper. Hallo, prøv lige at se her. Se her. Så kan du se den der top? Ikke? Ja. Nej, jeg ved, hvad vi skal gøre. Så når vi går derop, så går vi helt til siden, og så op der, og så... Det er godt. Kom efter mig. Jeg finder bare efter dig helt fuld, okay? Okay, jeg kigger på min telefon. Lad være med at løbe.
Hallo, hallo. Der er det der sted, hvor monster skal skifte, ikke? Så stopper monster lige, når jeg kommer her, fordi at den ikke kan komme videre. Er det ikke fedt for mig? Og så kommer det andet monster, der dræber mig. Okay, nu kører vi, nu kører vi. Nej, det gør faktisk ikke, fordi jeg dyrker. Skal vi løbe nu? Se nu, vi løber, okay? Ja, løber nu. Nej, okay. Den er vej, den er vej! Så opad, opad, opad. Den har set mig. Kæft, man. Skulle da også godt gå. Så kører vi den her vej. Op! Den er ikke efter sådan. Og så den her vej. Åh oh, nej. Okay, jeg tror, vi er gode nok. Jeg tror, vi lever. Ja, vi er godt. Godt så. Jeg tror, vi klarer det. Yep, ja, ja. Godt. Okay. Vi har klaret det. Let's go. Oh. Jeg ved ikke, hvad verdensrekorden på det her. Hvordan gør vi nu? Åh, oh, den er vej til. Okay. Så jeg vil sige den. Ej, hallo. Jeg var seriøst så tæt på, vi kunne have fået en meget bedre run. Ja. Vi kunne have fået en meget bedre run, hvis vi ikke havde sådan. Jeg ved ikke, hvordan man gør. Det tror jeg, det er sådan. Hallo, altså, jeg kan altså ikke spille mere. Ej, kan du ikke? Nej. Jo. Hvornår, hvor langt?